för fan inte klokt! I Sverige så tillämpar vi någonting som heter föreningsfrihet. Men det här är väl för fan ingen förening? Det är ett gäng kriminella banditer. Skjutningar, inbrott och fan och hans moster. Nu får ni fan göra något! Hej. Jeg undskylder, hvis vi forstyrrer, men jeg har hørt, at I holder et møde her i dag i kirken, som angår os. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så er jeg rimelig skuffet over, at vi ikke er blevet inviteret. Det lille fuck. Jeg kan forstå, at der nærmest er en panisk tilstand. Sådan en nervøsitet over, at vi er flyttet hertil. Og derfor er jeg kommet her i dag for at garantere, at i den her lille landsby er der ingen af os, som kommer til at lave nogen som helst problemer for jer. Og vi håber inderligt, at vi kan blive en del af jer. Og vor præst, det er det eneste, vi ønsker. Fred og fordragelighed.